Mogens Nørgaard Opstolt. Tak. Kan I høre mig? Vil I gerne bytte med nogen, der ikke kan? Min meddirektør Lasse og jeg, vi mødte hinanden i 1975, 7. klasse inde på Bornings Friskole på Østerbro. Og så har vi delt mange ting siden, inklusiv en kæreste, der hed Gurli. Noget hjemmeværnshalløj, og så lukkede han mig på politstudiet, hvor jeg heldigvis droppede ud, inden jeg blev djøffer. Han blev djøffer, han blev økonom i Venstres folketingsgruppe. Han skrev Uffes taler i 10 år, og han havde Søren Pind som studentermedhjælper. Der er meget i vejen med ham. I 2000 ringer han så til mig. Der var han CFO i en multinational dansk virksomhed, hvor den administrerende direktør er raving alcoholic. Det synes vi er en okay ting. Vi har selv et mikrobryggeri nu. Og alle bliver smukkere, når man indtager alkohol. Problemet var, at han blev meget fuld til en julefrokost og fyrede samtlige medarbejdere på stedet. Noget, som alle administrerende direktører drømmer om at gøre bare én gang i deres liv, han gjorde det. Og så måtte Lasse ligge i den der sygeseng. Han havde dårlig ryg og ansætte de der grædende kvinder fra finansafdelingen igen og sådan noget. Så ringede han i august 2000, så siger han, du må have nogle forbindelser inden for IT, og jeg ved, hvordan man holder banker lykkelige. Skal vi ikke lave et firma sammen? Det var sådan, det foregik. Jeg var ved at sætte sådan en stor pæl i jorden for min ekskones eksmand et eller andet. Så siger jeg, jo, men hvis vi gør det, så synes jeg, du skal kalde dig administrerende direktør, fordi jeg er kendt som sådan en tossehoved, så bliver det ikke seriøst. Nørgaard, sagde han, hvor er jeg glad for, at du selv foreslår det. Så vi lagde friske fra Kaj med al den erfaring, al den baggrund, al den politiske viden, alt det der, vi havde. Cirka 42 minutter før den helt store dot-com-krise ramte os. Men heldigvis var vi startet med 8 ansatte i min garage, ikke? Så er man også i gang. Sidst i 2000, og vi havde positiv cashflow den første måned. Vi har haft overskud lige siden. Vi voksede 35% i snit per år de første 9 år. Vi er 7-8 dobbelt gazelle. Det er den fjerde krise, vi nu har møjet os igennem. 135 fastansatte, 75 freelancer, bum og lum. Og vi aner ikke, hvorfor. Vi er også bange for at prøve at finde ud af det. Det kan være, at selve det, at man rører ved det, det så gør, at det går i stykker. Vi aner det simpelthen ikke. Men jeg ved, at Lasse tilbage i det, der hed første real, og nu hedder 8. klasse, sagde til mig en gang, hvor jeg var lidt skuffet over en bestemt ting. Nørgaard, pigerne går aldrig hjem med den pæne dreng. De går hjem med banditterne. Det har vi så satset lidt på. Og vi har blandt andet, og det tror jeg er en af vores helt store hemmeligheder, en beslutningsproces, som nogle af jer har hørt om, og jeg vil gerne gengive den for resten, fordi den er relativt nem. Vi står ligesom over for hinanden. Det kunne være for eksempel mig, der står her, bare for at nævne et eksempel. Og så kunne det her være Lasse. Og så siger jeg, når vi så skal til at tage endnu en beslutning, der risikerer hele firmaets fremtid, som vi har gjort lige fra starten af. Jamen, hvad fanden, hvad er det værste, der kan ske? Ja, det er jo, at pikken falder af. Og så skal den første replicere, specielt hvis ikke man hører det. Det gør jo ikke noget, den falder af, hvis det bliver med et ordentligt brag på gulvet, vel? Men den der, det kan være lige meget. Så det er sådan en variation over, hvis jeg bare ja til alting. Altså det er det, hvilket jeg også gerne vil opfordre alle kvinder til at gøre fra nu af. Men det gør jo også, når først man har fattet, at det er det, der er den essentielle beslutningsproces her i livet. Og der behøver kvinder jo ikke risikere særlig meget, kan man sige. De kan jo altid skifte manden ud. Så
så gør det jo, at man for eksempel ikke er bange for, som vi gjorde engang, at lave en støttekoncert for IBM. Live Aid IBM. De havde ikke betalt en regning på 4.000 kroner. Vi har prøvet et halvt år. Så sidst tænkte vi, de må jo mangle penge. Vi hørte, at de for første gang i år krævede, at deres medarbejdere 9.000 styks skulle betale for julefrokosten. Ah, vi laver en fond. Vi er nødt til at hjælpe. Det er et videnssamfund for helvede. De har ikke råd til at sende folk på kurser i IBM. De har ikke råd til det med julefrokosten og happiness og gang i den. Vi er nødt til at hjælpe. Vi lavede prompte en støttekoncert live i IBM. Annoncerede det computer eller andre steder. Det gik relativt stærkt, vil jeg sige. Vi gjorde det så en fredag, hvilket var pisse ærgerligt, for så kunne de ikke nå at reagere i løbet af weekenden, hvor det hele spredte sig meget hurtigt. Ærgerligt, ærgerligt. Og til støttekoncerten havde jeg skrevet en sang, der hed We Are Failing af Rod Stewart. Vi havde blå støttebånd fra, fra sådan en svømmehal, og vi havde blå indgangslejder, og så havde vores venner fra restaurant Gendarmen, der er lukket nu, doneret 2 frosne ænder, som vi bortauktionerede. Og vi samlede penge ind i en IBM bøsse og i en IBM hetero. Fordi de jo lige blevet kåret som det mest lyserøde et eller andet, jeg ved ikke hvad. Noget med lesbisk eller sådan noget. Og mandagen ringede der en fyr og sagde, Dag, jeg hedder Henrik, jeg er fra finansafdelingen i IBM, jeg skal sørge for, at det her bliver betalt. Det var også fint nok, så fik vi vores 4.000 kroner efter 9 måneder, eller hvad det nu er, det tager sådan en lille bæks der. Vi havde jo også tilbudt, at alle 6.000 teknikere kunne komme gratis på kurser ude ved os i et års tid. Vi ville bare gerne hjælpe. Og alle 9.000 var velkommen til vores julefrokost. Gratis. Vi vil så gerne hjælpe. Så ringede direktøren fra Oracle og spurgte, om vi nogensinde havde fået pengene for det der, at vi lavede en gang der. Næh, sagde det dunk. Så ringede der en chef fra Microsoft, de skifter jo navn jævnligt, og sagde, har I nogensinde fået penge fra den gang over i Redmond? Nej, sagde vi, har jo prøvet. Dunk. PO-nummeret 3 gange. Ja, så har jeg lavet en nøgenvideo engang, som forblev på YouTube lige indtil Alexander K. Ulf skriver om det. Så er der jo en amerikaner, der selvfølgelig ser det. Så nu ligger den på vores egen kanal i stedet for. Vi laver kriseløb hvert år den 1. april, hvor vi prøver at løbe os ud af krisen. Og det ser ud til at virke, ikke? På hvert hold er der 3 deltagere. Første deltager, det er typisk værdige, kødfulde mennesker som mig. De gennemfører det, der hedder en millimaraton. Det vil sige 42 meter og 19,5 centimeter. Jeg vil gerne på det kraftigste advare imod, at ledere løber. Hvad tænker medarbejderne, når lederen løber? Der er noget galt. Det må ikke ske. Husk det. Nummer 2 går et par kilometer, og nummer 3, det er de der, ja, I kender dem, der løber. 5 kilometer, det er helt. Men der er vi andre gået ind i mellemtiden. Så kommer hjemmeværnet med suppegryder, fordi det er kriseløber også bagefter. Ikke? Vi holder fest for de fyrede en gang imellem, når rigtig mange er blevet fyret, fordi det synes vi, der er noget at fejre. Og så lavede vi for 7-8 år siden et mikrobryggeri, fordi Lasse sagde, jeg kunne godt tænke mig et mikrobryggeri. Ja, sagde jeg, det skal vi da have. Hans kone opdagede det ved, at han stod og målte op ude i deres nedlagte svinestal. Hvad laver du, siger hun. Jamen, vi skal have et bryggeri her. Så var der stille. Der var det, min ven Tømmer Torben kalder stumfilm i hjemmet i et stykke tid. Men vi har lavet det. Vi postede 3 millioner af vores egen penge i det og sagde farvel til de penge, fordi det kan ikke betale sig at lave øl. Men det er da. Det er da meget sjovere at snakke om end IT. Så det gør vores kunder så i stedet for. I skal bare sige det, så kommer vi ud med noget øl til jer. Vi har haft i hvert fald nogen holdninger. Og alle de holdninger, vi har haft, har vi måttet opgive. Og som Lasse siger, det gør jo ikke noget. Så kan vi jo bare få nogle nye. Vi ville aldrig have sælgere. Man kan jo ikke gå ud og rådgive kunderne, og så samtidig have sælgere, der prøver og give dem sådan en deep throat med en kontrakt. Vel, den går ikke. Vi kan heller ikke sælge softwarelicenser, fordi vi er også rådgivere. Og mange, mange andre ting. Det er faktisk gået rigtig skidt med de der holdninger, vi havde. Vi har opgivet dem efterhånden, men så har vi fået nogle nye. Men en af dem, vi har holdt fast i, det er, at vi synes, at kunder, det faktisk er venner, der betaler vores fede livsvis. Vores fede livsstil, siger jeg altid til medarbejderne, finansieres af kunder. Gider I ikke godt at sige tak, når de ringer og siger, må jeg ikke godt give dig en masse penge? Frem for det her evindelige pis, hvor folk sidder hele tiden og tænker på sig selv inde i virksomheden og føler efter, hvordan de har det, og sidder i en rundkreds, eller går til det her, eller nogle andre ting. Nu må I kraftedme holde op.
Virksomheden skal i vores optik, men det er fordi, vi ligger lige et stykke til højre for de fleste. Genghis Khan og sådan nogen. Virksomheden skal den onde brand brøle mig og brodere mig ikke være det andet hjem. Altså, Novos direktør måtte jo også ud og sige, hør, det er jo sådan, at Novo-ansatte efterhånden har så mange fritidstilbud, så de faktisk ikke har venner uden for Novo mere. Det er jo gået over gevind, ikke? Fat for life-programmer. BMI. Der var en gang, hvor hende der grinede, hun prøvede at sætte en frugtkur på mit bord. Frøken Andersen, in my office, sagde jeg til hende. Vi skal kraftedeme ikke have frugtkur, vi skal have kødkur. Vi skal have små rå stykker kød, mændene kan gå og nippe af. Vi skal sgu da ikke have det der. Vi skal da ikke spise dyrenes mad. Vi skal have noget, der har haft en far og en mor. Også urimeligt over for dyrene. Det er også derfor, det går med helvede til ude i naturen. Vi spiser jo deres lort. Vi har også blidt sprunget over sådan nogle venstreorienterede kommunistbøsse, lesbiske, langhårede ting som HR-afdelinger og mellemledere. Hej. Hej. Vi har også sprunget over alt det der med management. Vi har haft hård ledelse og ydmyge slaver. Det har vist sig at fungere glimrende for os. Det gjorde det også i dødslejrene under Hitler. Det fungerer fint i Ryanair. Og det fungerer sikkert ikke fint meget mange andre steder. Her på det sidste, da vi rundede 130, der sagde Lasse, nu er vi kraftstejlme nødt til at indføre nogle mellemledere i Nørregård. Så det har vi gjort. Og det betyder naturligvis, det sagde vi også til dem og til medarbejderne, så nu indfører vi mellemledere. Når man laver et lag i en organisation, så medfører det kø. Der er ingen undtagelser. Når man har kø, så fjerner man ansvarsfølelse fra medarbejderne. Værsgo. Så det er det, vi er i fuld gang med nu. Også fordi vi havde jo som princip, det ville vi aldrig gøre. Og det er der, vi står nu. Det der med, at virksomheden skal være et sted, hvor vi prøver bare at give folk lov til at arbejde. I stedet for at give dem personale håndbøger og pis mig i øjet. Hvad giver dem fred til at arbejde? Det betyder ikke, at slaverne ikke prøver at passe på hinanden. Og vi har haft en, der skulle afvendes fra hasrygning. Vi har haft en, der blev trist, da han fyldte 50 og sad og gloede ind i væggen i et halvt år. Vi har haft en, der mistede en datter, og vi har haft alt muligt mellem himmel og jord. Og i øvrigt, det skal jeg lige huske at fortælle, grunden til, at jeg lavede den der video foran stakkels Grete, det var, fordi hun lige havde fået vid dagen før, hun skulle dø. De kunne ikke gøre mere på cancerafdelingen. Så tænkte vi, nu giver vi hende et grin. Og hun siger selv, eller hun sagde til det sidste, at det var faktisk noget, der holdt hende i live i rigtig lang tid. Hun lagde det ud på familiehjemmesiden og alt det der. Og jeg sagde altid, Grete, det, der gør, at jeg fyrer dig en dag, det er, at du først begynder at grine, da du kigger ned. Og da ham her havde problemer med, at hans datter blev meget syg, der skrev gutterne straks rundt og sagde, den der overskud, vi har sådan en jysk overskudstilling, hvor alle får lige meget overskud hver år. Noget kommunistpis. Der spurgte gutterne med det samme ud til alle, skal vi ikke give den, hvis det kan gøre, at hun kan få en behandling andre steder, og de ikke kan få det i Danmark. Så det er ikke fordi, gutterne ikke passer på hinanden, vi er bare ligeglade med dem, og det fungerer rigtig, rigtig godt. Altså, vi lader dem være i fred, simpelthen. Så har Lasse også, kasselasse, som altid tager sig af de kedelige ting, og kontrakter og penge, og ser meget alvorligt ud. Han har siddet med rent faktisk ved 10 finanslovsforhandlinger sammen med Anders Fogh og Uffe Ellemann, så han kan sidde helt stille og lave DST, som jeg kalder det, den store tavshed. Den får de fleste til at begynde, har jeg gjort noget forkert, ikke? Og det virker super godt, når vi mødes med medarbejdere og repræsentanter. Det han spørger om hele tiden, når folk kommer med latterlige planer om et eller andet, man kunne bruge penge på internt i firmaet for at hygge sig, det er det her noget, kunderne bliver glade for? Nej, det er det jo så ikke. Det er bare noget til os selv. Nå. Så er det det, og den vil jeg gerne give videre til de rigtige ledere, der er her. Det er en fed, fed fidus. Det lukker kæften på de fleste af de der røvlehoveder af nogle fucking slaver, man har ansat, altså. Til sidst vil jeg sige, at det er fedt at være direktør. Jeg kan kun anbefale det. Man risikerer huset, og man pansætter den nuværende kone, og hun bliver ret hurtigt skiftet ud, skulle jeg hilse at sige. Der er mange fordele.
Hun tog jo TV'et med sig. Det har jeg ikke, og det er fandme fedt ikke at have TV, vil jeg sige. Det har jeg aldrig givet at købe igen. Når det så er sagt, så er noget af det fedeste ved at få et firma, der efterhånden har muskler, som har mange ansatte og kan mange ting og alt det. Det er faktisk, at man også indimellem kan hjælpe alle mulige mærkelige mennesker, som bare har brug for en lille smule hjælp. Og det kan rent faktisk bare være en af familiemedlemmerne, der skal hjælpe med PC'en, ikke? Herregud. Og hvis man lader gutterne, selvfølgelig i deres fritid, hjælpe ens venner og familie og alt det andet, så bliver alle jo glade, og de får en flaske vin og andre ting, og sort arbejde og alt det der show. Men det er rent faktisk også fedt, og det vil jeg gerne opfordre lidt til, at prøve at hjælpe de arbejdsløse. Altså da krisen begyndte at ramme, og jeg begyndte at få henvendelser fra arbejdsløse igen i den her krise, der kunne jeg mærke, at det er generalisterne, der bliver ramt hårdt dengang. I fremtidens arbejdsmarked er der ikke brug for generalister. Hej hej. Der er brug for specialister og ledere. Brutale folk a la Hitler. Stalin. Sådan nogen. Ikke? Mig. Men vi besluttede, eller jeg besluttede to ting. Den ene var, alle arbejdsløse, der ringer, eller henvender sig, de får en samtale i en times tid med mig. Man kan ikke vide, om jeg kender nogen, eller får en idé undervejs. Det kunne I andre satan gale mig også til at gøre, så travlt har I jo heller. I laver ikke en skid, ellers ville I ikke være her. Well, I har 8 timers arbejdsuge hele bundet. Reelt. Der er ingen i Danmark, der har travlt. Der er ingen, der knokler i dag. Det er noget vrøvl. Men tag lige og give de arbejdsløse en time inde på kontoret. Og sæt også lige nogle skrivebord op, hvor de kan få internet, uden at de kommer ind på intranettet, og kaffe. Vi må ikke give dem frokost i det her fucking velfærdssamfund, så skal de beskattes. Vi må ikke hjælpe andre nu. Vi skal tilkalde en voksen. Og så lad dem dog sidde der, så de kommer hjemmefra. Fordi mænd, der bliver arbejdsløse, der tager det cirka 6 uger. I min optik. Så er de spundet ned og ligger i fosterstilling. Så er det, kronen begynder at sige, har du søgt noget i dag? Og så har vi small penis syndrom og hele lortet. Og så kører han ud til siden på et tidspunkt, både af hende og samfundet. Ægte solidaritet er kraftedme ikke at have CSR-bullshit. Sådan noget med, at vi har givet bidrag til Røde Kors, så min ven Anders på for kan flyve på første klasse hele vejen rundt om jorden igen. Ægte solidaritet, det er faktisk at stille skrivebord til rådighed for arbejdsløs, eller prøve at tage en snak med dem. Gider I godt gøre det? Hvor mange lover at gøre det? Ræk hånden op. Hvor mange lover at gøre det? Skvatrøve. Skal vi prøve igen? Hvor mange lover at gøre noget for de arbejdsløse? Ja, det går bedre nu. Tøsedrenge. Kom så. Hvor mange? Meget bedre. Ja, 14. Det er flot. Godt. Jeg er færdig nu. Er der nogen spørgsmål? Ja. Der er du indenunder. Mogens, forstår du, hvis jeg siger, du er lidt svær at greje? Lidt svær. Ja, men kvinder kan godt lide, at mænd er ærlige. Men er det klogt at være ærlig? Ja. Men forstår du, når jeg siger, at du er svær at greje? Altså, jeg synes hele tiden, at du lægger den her lidt ironiske distance til det, du selv siger. Eller lad mig sige det på en anden måde. Der er et ordsprog, der hedder, al kommunikation foregår på modtagerens præmisser. Mm. Det er ikke det, du siger, det er det, jeg hører, der er afgørende. Ja, hvad hørte du? Jeg hørte dig for eksempel sige, bare jeg var diktator. Ja. Ja. Det har du rent faktisk tilbudt dig selv, som du har tilbudt at være diktator i Danmark. Det er rigtigt. Der er, vi er jo på vej ned. Udgifterne øges hvert år i det offentlige. Der har ikke været nedskæring i det offentlige siden 30'erne. Der har heller ikke været nedgang i antallet af offentlige ansatte siden 30'erne. Det er 1,2 millioner mennesker nu. Der er cirka 3 millioner mennesker, der er på støtten i Danmark nu, som får alt deres løn fra staten. Det er DDR nu med computere, ikke? Takket være skat. Der er derfor 2 løsninger, ifølge min ven Ole, som sagde det til mig for 10 år siden, Ole Resius.
Enten skal vi have en rigtig ødelæggende landkrig her i området, så vi kan starte forfra, eller også en statsbankerot. Jeg har så allernådigst tilbudt et alternativ. Liste D. I skal kun stemme én gang. En mand, én stemme, én gang. Præcis. Og på søndagstalen.dk, der frigiver jeg jo en tale til folket hver søndag. Ja. Hvor jeg lige fortæller dem, hvad der kommer til at ske. Og der kommer til at ske meget. Kan du løbe sløret for nogle af tingene? Vi starter med en halvering af antallet af offentlige ansatte, for at se, om det er nok til at få lortet til at virke igen. Og når du siger offentlige ansatte, er det så dem på overførselsindkomst? Nej. Er de involveret i offentlige ansatte? Nej. Det er de offentlige ansatte, de skal ud. Ja. Der er for mange af dem. Altså samfundet i dag er bygget op sådan, at vi har et meget, meget, eller det er offentligt og mange private virksomheder, vi har et super tyndt ledelseslag uden indflydelse på noget som helst. Et enormt fedt lag, som består af djøffer og det, der er værre, ikke? Og folk, der ikke rører ved kunderne. Og det er det, der er definitionen. Og de er truet på livet, når jeg kommer til. Og så nogle ganske få, der har noget med kunderne at gøre. Det, der sker, det er, så de her, de laver så budgetoverskridelse. Det skal man i det offentlige. Der findes ikke nogen undtagelser. Når de så altså har ansat for mange ind i fedtlaget, der er budgetter, så fyrer de nedfra. Og det er derfor, at udgifterne øges, men at alle de ting, vi havde vendt os til i velfærdssamfundet, snerydning, rengøring på hospitaler, læger, der kørte ud, når vi var syge, den slags ting, forsvinder en efter en. Men udgifterne øges. Der er ikke noget at gøre ved det. Det er sådan, det er, men vi er nødt til så at starte med at fyre dem her. Det tynde ledelseslag, eller den store fede masse der, som du siger? De der, de forsvinder alligevel, for de kan ikke lede. Så det bliver fedtladet, vi starter med, og så sker det der så selv efterhånden, så de bliver trykket ned og skal til at tage beslutninger. Og hvad fitler, når de væk. Når den del er overstået, hvad er det så for scenarie, du ser? Så skal vi oprette den danske fremmedlegion. Vi skal være meget mere operative, og de skal have hovedsæde på Anholt. Det bliver også der bliver en bolig til gamle diktatorer på Anholt. Jeg synes, det er et perfekt navn. Ude i ørkenen, der kan de sidde i deres telte der. Og så være bevogt af den danske fremmedlegion, som så skal bestå af stolte mennesker, vi er stolte af. Gode soldater, og hvor vi ikke har noget imod, at de dør. Så vi kan få ryddet op i Darfur og i Kongo og et par andre små steder. Altså hjemmeværende? Også dem. Kan du forstå, jeg synes, du er lidt svær at greje? Nej. Det kan du ikke. Mogens Nørgaard. Tak.